Hej, jeg hedder Henrik Brandstrup. Jeg er projektleder hos IDEA, en del af Syddansk Universitet. Jeg vil gerne bruge de næste 2 minutter på at fortælle lidt om projektet VIS. VIS står for viden og innovation i SMV-segmentet, altså små og mellemstore virksomheder, via studerende. Vi har fået nogle midler fra Industriens Fond til i de næste 2 år at gå ud og virkelig skabe noget vækst, skabe nogle arbejdspladser ud i SMV-segmentet. Det gør vi primært via 3 tiltag. Vi har vores virksomhedscamp, vi har fælleskamp og vi har innovationsprojekter. Virksomhedscampen, det er hvor vi kommer ud med studerende i virksomheden og løser virksomhedens udfordringer. Fælleskampen, det er der hvor vi kommer ud til et fællesskab af virksomheder, altså en klynge, en branche, 3 virksomheder der har stået sig sammen, men som har den samme udfordring og hjælper dem med nogle studerende. Innovationsprojekterne er karakteriseret ved, at det er noget, der tager længere tid. Altså det er måske noget, hvor vi bruger en uge, en måned, måske endda et helt semester på at få løst en udfordring på sin virksomhed. Hvad er det, der gør, at man som studerende skal deltage i det her? Du skal som studerende deltage, fordi at du skal ud og afprøve din faglighed, din viden, dine teorier. Du skal ud og finde ud af, hvad er det egentlig for nogle kompetencer, du har. Du skal ud og opleve, at det er nogen, der lytter på dig. Du skal ud og opleve, hvad det er for nogle udfordringer, de står med. Hvad er det, du kan bidrage med? Du skal ud og komme tættere på virksomhedsejerne. Du skal ud og skabe dit eget kontaktnetværk. Nogen, der kan hjælpe dig i din proces, når du engang er færdig. Find ud af, at du kommer ud over din egen formåen. Vær med i en team, der virkelig kan være med til at bidrage. Du kan måske skabe din egen virksomhed. Din egen arbejdsplads. Uanset hvad vi gør, så skaber det her en masse oplevelser, en masse succeser for alle parter. Hvis du har lyst som virksomhed, eller du har lyst som studerende i at være med i det her, så gå ind og kig på de kontaktoplysninger, som kommer lige efter filmen. Bedre endnu, gå også ind og kig på nogle af de filmklip, der er fra nogle af de andre arrangementer, vi har afholdt. Gå ind og opleve det her arrangement, det her drive, der er, når virksomhed og studerende clasher, og der opstår noget nyt. Håber at se dig derude.